Okay, vi har jo alle sammen de her store, gode idéer til, hvordan vi kan gøre kundeoplevelsen bedre. Men helt ærligt, hvordan får vi dem rent faktisk ud at leve? Altså omsat til konkrete handlinger, der skaber resultater? Det er præcis det, vi dykker ned i nu. Prøv lige at tænke over det et øjeblik. For de allerfleste virksomheder, så er det her noget, der sker utrolig sjældent, måske aldrig. Og det er jo en kæmpe frustration, for vi ved jo godt inderst inde, at vi burde være hurtigere. Men forestil dig så lige en verden, hvor det er muligt. Hvor kundefeedback ikke bare er en bunke data i et regneark, men en direkte actionorienteret plan, der lander på dit bord i realtid. Lad os se på, hvordan en moderne tilgang faktisk kan gøre det til virkelighed. Godt. Første del handler om en helt ny måde at lytte på. Og det her, det er altså meget mere end den der årlige, lidt støvede kundeundersøgelse. Nej, vi skal have pulsen på vores kunder hele tiden. Altså tænk lige på forskellen her. Den gamle, projektbaserede metode, det er lidt som at få et postkort fra en kunde en gang om året. Informationen er jo allerede forældet, når den lander. Den nye, operationelle tilgang, den er som at have en direkte linje til kunden, der er åben 24/7. Den er kontinuerlig, den er proaktiv, og den er fuldt integreret i alt, hvad I laver. Og den her idé om en kunderadar, den er altså ret genial. I stedet for bare at reagere, når alarmen for alvor lyder, så opfanger det de her små blips på radaren, de tidlige advarselssignaler. Måske er der en lille gruppe kunder, der begynder at brokse over en ny funktion i jeres app. Men radar fanger du det med det samme, og så kunne du jo fikse det, før det udvikler sig til en regulær storm af utilfredshed. Okay, del 2. Nu skal vi lytte til hele rejsen. For en kundeoplevelse handler jo ikke bare om et enkelt øjeblik, vel? Det handler om den samlede relation, vi bygger op. Lad os se nærmere på det. Et moderne CX-program lytter på tværs af hele kunderejsen. Ikke bare efter købet er gennemført, nej, også når de overvejer, når de modtager deres varer, og når de har brug for hjælp. Hver eneste af de her punkter er jo en gylden mulighed for at lære og forbedre, og det skal ske i realtid. Og her er der 2 typer feedback, vi lige skal have styr på. Den første er relationel NPS eller RNPS. Tænk på det som det årlige helbredstjek hos lægen. Det giver dig det store billede. Er din relation til kunden generelt sund og stærk? Er de loyale på den lange bane? Og så er der transaktionel NPS eller TNPS. Hvis RNPS var helbredstjekket, så er TNPS som at tage temperaturen, lige når du føler dig lidt sløj. Den zoomer helt ind på en specifik interaktion, for eksempel lige efter en snak med support eller en levering, for at finde ud af præcis, hvad der gjorde oplevelsen god eller dårlig i lige præcis det øjeblik. Tredje del. Fordelen ved en enkelt skala. Okay, så nu har vi både relationel og transaktionel data. En hel masse feedback, men hvordan samler vi det hele, uden at det ender i total forvirring? Jamen det er lige præcis her single-scale-fordelen kommer ind i billedet. Det her, det er virkeligheden i rigtig mange virksomheder. Marketing bruger en skala, support bruger en anden, og salg bruger en helt tredje. Resultatet? Komplet kaos. Det er jo som at prøve at samle et puslespil, hvor brikkerne slet ikke passer sammen. Man får aldrig et samlet billede. Og løsningen er single-scale-tilgangen. Forestil dig lige, at alt feedback, uanset om det kommer fra den store årlige undersøgelse eller en lynhurtig måling efter et køb, bliver målt på præcis den samme skala, typisk NPS fra 0 til 10. Pludselig kan du sammenligne æbler med æbler. Al data bliver samlet i én fælles kundepuls, så alle i virksomheden lige fra direktøren til supporteren kigger på det samme krystalklare billede af kundens helbred. Okay, fjerde del. At lukke det her feedback loop. For at indsamle data er jo kun halvdelen af arbejdet, ikke? Nu kommer den allervigtigste del. At få omsat den data til helt konkret handling. Og det er her, vi ser den lukkede lykke i aktion. Det er en fuld automatisk proces. Trin 1. En kundehandling, lad os sige et køb, udløser automatisk en undersøgelse. Trin 2. Kunden svarer. Trin 3. Og her bliver det smart, for hvis scoren er lav, så udløses der en alarm hos den helt rigtige medarbejdere. Trin 4. Feedbacken popper øjeblikkeligt op i jeres systemer. Og allervigtigst, trin 5. Der bliver fuldt op med en konkret handling. Feedbacken ender altså ikke i en eller anden støve skrivebordsskuffe, den skaber handling med det samme. Og det her, det er selve kernen i at gøre det hele operationelt. Som citatet her siger, feedback skal ikke bo i et eller andet separat system, som ingen nogensinde logger ind i.
Den skal integreres direkte i de værktøjer, jeres medarbejdere bruger hver eneste dag. Og sådan her kan det se ud i virkeligheden. Her ser vi kundefeedback og den samlede kundepuls direkte inde i CRM-systemet Salesforce. Forestil dig, at du er sælger, og du skal til at ringe til en kunde. Med et enkelt blik ser du deres seneste feedback, deres kommentarer og deres NPS-score. Du har øjeblikkelig kontekst og kan tilpasse din samtale derefter. Det er operationel CX. 5. og sidste del. Fra indsigt til handling. Okay, vi har et system, der lytter, som samler data og som handler på det. Men hvad betyder det så for bundlinjen? Hvad er den reelle forretningsværdi? Jamen, når du forbinder feedback direkte med handling, så bliver dit CX-program til en decideret motor for vækst. Du kan proaktivt forhindre, at kunder smutter ved at gribe ind, så snart en kunde er utilfreds. Du kan spotte dine mest værdifulde kunder, der er i risikozonen. Du kan se, hvor vækstpotentialet ligger hos dine glade ambassadører. Og ja, du driver en kultur, hvor man hele tiden bliver bedre. Og her kan vi se, hvorfor det er så utroligt kraftfuldt. Ved at plotte NPS mod omsætning, så kan du med det samme se, hvem der kræver handling. Se lige de store røde prikker. Det er dine allermest værdifulde, men utilfredse kunder. Dem skal du prioritere lige nu. De store grønne prikker, det er dine glade ambassadører og dine største vækstmuligheder. Du kan målrette din indsats præcis der, hvor den har den største økonomiske effekt. Så det sidste spørgsmål til dig er jeres kundefeedback bare en slags karakterbog, I kigger i en gang imellem for at se, hvordan det går? Eller er den jeres køreplan for vækst, et levende, dynamisk værktøj, der guider jeres beslutninger hver eneste dag?